dagens status quo er, at sådan noget, der skal patienten komme tilbage flere dage eller uger efter de har fået en optagelse. Vi kan sige det på 5 minutter. Jeg hedder Jakob. Jeg er co-founder i Kortrum. Vores smart device hedder C3 Holter Monitor. Det unikke ved vores device er, udover at den er kabelfri, det er, at det er let at udlæse data fra selve enheden. Dermed kan patienten inden for 5 minutter, efter at vedkommende har afleveret sin optagelse hos lægen, få en diagnose eller ej. Vores device er et 3-kanals EKG-device, som monitorerer hjertet for arytmier. Det gør det i hjemmet hos patienten i op til 48 timer. Der er USB-forbindelse både til at lade devicet og til at trække data ud. Efter man har trukket data ud, har vi en direkte integration til skyen, hvor man kan analysere sine data og få rapporter inden for 5 minutter. Incubation er investeret i Kortrum, fordi at det er en rigtig stærk foundergruppe. Kortrum havde noget rigtig interessant i deres koncept, men de var også modnet til en vis grad, som var egentlig klar til at tage til markedet. Og i den proces der fik vi kortlagt, at vi kunne understøtte dem på en lang række parametre, som gjorde, at det var et godt match. I Kortrum der vil vi være aktive på den måde, at vi har indsat en kommerciel direktør. Og så var der et godt match på den måde, vi faktisk kunne drive forretningen frem sammen med dem. Jeg hedder Carsten Madsen. Min rolle i Kortrum er at være CEO med ansvar for at få salget til at køre og få vores go-to-market-plan til at komme ud. Og i det hele taget at være med til at lede virksomheden. Det er simpelthen gået så hurtigt for Kortrum, fordi vi har fået så meget hjælp. Vi har fået hjælp på legal-side via Incubation-huset. Vi har fået hjælp på finans-side, det vil sige hele finans er outsourcet til en del af Incubation-huset. Vi har fået startet en produktion op. Så det vil sige, at vi producerer CE-godkendte enheder. Det skal det være, for man må sælge på medicomarkedet. Vi har fået lavet alt det materiale, som vores samarbejdspartner i Tyskland har behov for at de kan lave en salgslaunch af vores produkt. Vi har brugt Incubation's tech-team-ressourcer til at lave testudstyr. Vi har brugt dem, hvor vi har sparet omkring vores næste produkt, vi skal udvikle. Og det er også det sted, hvor vi virkelig ser, at vi kommer til at bruge Incubation. Fremtidsplanerne for Kortrum, det er, at vi kan se, at det går stærkt. Det går rigtig stærkt. Via vores store samarbejdspartner i Tyskland har vi allerede fået de første 4 salg. Og på produktsiden udvikler vi en helt ny version af vores produkt til næste år, som vi forventer at launche i slutningen af juli 2019.